alene. Det er bare en afstand, som du skal ind til ham. Det du gør, det er, når du går lige på ham. Ja, det er sådan, at når han står hans venstre, ikke også her. Så fik du den, så kunne du stoppe. Så stod efter mig. Så gå ind der. Så skyder han jo. Så kan du nå ham. Ikke også? Men det var ikke fordi, du var inde og forstiller. Det der med, at når du slået, så du lidt. Jeg vil jo bare aldrig det er derfor. Du skal have nogen på bummeren. Du kan selvfølgelig nu slå hårdt med. Nej, det er jo du ikke. Men derfor, der er ikke nogen problem. Men du har jo et handicap her i forhold til din marker. At han er lang. Prøv at gøre sådan der. Prøv så at gå hen. Se, hvor lang er forholdet også. Og det er derfor, hvis du ikke flytter i forhold til den, det vil sige, at du går til siden. Så skyder han jo forbi. Det er jo godt. Det er en god kamp. Det er bare, når du møder sådan nogle høje gutter.